Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille ind på LAM, altså det er sådan en slags prison server. Bare hvor det er meget nemt at få penge og sådan noget. Så er der PvP med. Der er ikke sådan, der er kun PvP hernede. Og der er heller ikke nogen vagter eller noget. Men selvfølgelig der er mod, altså du kan være med til at bande folk. Ja okay, jeg dræbte lige en LAM Plus spiller lige før. Så bare, det er lidt dumt at se på. Ej, det der var faktisk lidt dumt. Så her. Jeg lægger lidt, sorry. Klikker! Ja, okay. Okay, vi kan lige prøve at se her. Money. I kan godt se, det er meget nemt at få penge. Jeg har sgu flere penge endnu, du. Jamen, penge, det gør jeg i. Det er sådan noget. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvor mange kills. Jeg ved ikke engang lige, hvor mange kills jeg sådan har, fordi det popper ikke op, altså, like, det skifter sådan. Eps. Jeg ved godt, det er mega meget værd. Så det her giver man, ja, som sagt, jeg kan tage det hele tiden. Så ja, det gør ikke så meget. Så bliver spammet lidt. Jeg skal lige være sikker på det. Optager, yep. Ja, det her kommer højst sandsynligt nok ud på YouTube, eller det gør det. Så ja, jeg vil faktisk bare sige, husk at like og sub, hvis du ikke allerede har gjort det. Jeg kan ikke ramme lige nu. Så der ramte jeg ham. Ja, der er en mod. Ja. Dem som er mod, de plejer altid at have keys og sådan noget på sig. Jeg tror også, vi hopper ind her nu. Det der var godt. Ja, jeg ved ikke lige helt rigtigt, hvordan man spiller med facecam, ellers vil jeg faktisk gøre det. Damn. Jeg har sjovt nok også selv LAM Plus. LAM Plus, der jeg tror jeg kan tage det hver anden time eller sådan noget. Jeg har faktisk næsten alle kits. Og rank. Okay, rank det er LAM med, jeg fik lige flæk. Yes. Jeg tror vi kan plukke om dernede. Fuck, det der var egentlig tæt på. XD. Ja. Jeg har lige en pil op i hovedet, altså. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det har jeg. Vi hopper lige ned i hovedet på ham her. Det der var dog ikke lige ned i hovedet, men... Nej, og så dør jeg! Jeg er lidt pjek, Brøndhæk. DP spawn med keys. Jeg tror det skriver en Nick pick. Der var mange keys. Okay, der er kun K keys. Slash PV3 tror jeg vist. 4 5 må det PV6 jeg har. Ej, jeg droppede det ikke lige der, vel? Tænker jeg sikkert nok. Fuck, jeg droppede det. Jeg tror jeg droppede det. Og jeg har næsten 2 det er faktisk svaret til 2 dobbelt chester fyldt. Kister eller chester, som jeg nu fuck. I nu vil kalde det. Jeg skal ned og flække dem der nu. Okay, jeg tror faktisk godt, jeg kan tage mit
Lam plus kit. Så fordi jeg lægger lidt, eller jeg lægger heller ikke, det er mit OBS, der lægger. Okay, nu skal jeg så lige vente 15 dage igen, før jeg kan lam, men jeg havde det allerede for mig. What? Det er som om det han har jump boost. Okay, jeg ved godt hvad der sker. Okay, det der, det er så ikke så godt. Så ja, okay, let's go. Går der egentlig ikke lam plus den? Nope, det var der ikke. Jeg kan ikke ramme lige nu! Står bare der, mand. Okay. Nej! Det var tæt på. Okay, jeg tror nok bare lige, jeg kalder den Spes eller sådan noget. Nej, jeg tror Flækker spiller Minecraft. Ind på lam. Jeg nåede knap nok at bevæge mig. Bare skriv til, hvis jeg skal bruge en eller anden tid. Jeg har ikke lige så meget styr på det der, hvor det ligger henne. Det er jeg sgu ikke lige så god til. Ui, jeg nåede lige at flække ham der. Det var da fuck. Hvad? Hvem var det lige, der dræbte der? Beginning of run down. Hvad? Nå, er det egentlig ikke levels? Oppe på, det skulle da levels. Okay, jeg har lidt over 200 kills. Men ja, jeg tager så lige det her på igen. Du shifter, mens du løber. Kit lam plus. Kit lam plus. Bum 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 bum. Try look that. Look that, mate. Try look. Okay, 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 my friend. Okay, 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 okay. Laver DP spawn Titan boy. Noob, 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 noob. Fuck, slår lidt kis, men jeg gider sgu ikke have det. PV. Jeg tror det er 7. Jeg sked engang på en lille københavnerstanker. Okay, jeg vil faktisk bare sige tak, fordi I gad at så med, og ses. Husk at like og subscribe.